Og igen. Hej så alle sammen, og velkommen til. Ja, okay. Ej, Markus, det blev ikke det gode map. Velkommen Jo, til... det er den samme. Den der I votede på. Nej, Jo, det er den der kollapse. nej, fordi den mig og Markus, vi vågede på, det var den anden en. Nej, okay. Nej, det var ikke den, vi vågede på. Det var den ved siden af, den der lige blev valgt. Oh. Go, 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 buddy, go, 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 buddy, go, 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 go. Et sword. Fik ikke en Jeg kan næsten lave Iron Sword. Wow. I Hey, Janne igen. XX Janne. Ja, Og han er... det ligner da bare XX Jannik. Jeg har 3 Hvor der- svær. Der Saber MC her lige der. Det var ham, jeg smadrede sidst. Og nu dør han. Whiskang. Eller, hallo, en af mine venner kan, Glimmer. hallo, en af mine venner kan grine fuldstændig ligesom Jeppe K. Mega sygt godt, han kan grine som Jeppe K. Glimmer. Lol, gik en noob. Hey, kan I høre det der i baggrunden? Hvad for noget? Glimmer. Glimmer. Hvad bruger du til at record? Record, altså optag. Ja. OBS. Nice. Nice, man. Det er fandme godt. Ja. Gex bruger det også. Hallo, tænk jeg Robin Samsen engang bruger det. Ja, hallo, Branford Dammer, Gex og Benny Run bruger det. Og det er endda gratis. Det gør GPDK også. Ja, og det er det sjove, at det endda, eller det gode er, at det er endda gratis. Og ved du hvad? Robin Samsen bruger det ikke engang. Nej. Det er pisse dårligt. De burde næsten gøre det. Jeg har set en million YouTubers, der bruger det. De bruger bare fraps. Det gør Robin Gex Samsen er dog. også lort. Ja, Robin samtidig. Jeg kan godt lide at se på dem, men de er ikke så sjove. Ja. Så er de rimelig klamme. Fancy Det eneste, jeg ser på den, det er på at få adventure maps. Ja, Kig ned. Hallo, optager du stadig? ja. Der ligger en tier 2. Jernbukser. Ej, det er noget med Robin, som ser det her. Det er synd for dem. Hvad det er? Vi står og siger lort om alt muligt. Det er synd for dem. Ja. Det er ikke vores problem. Ja. Det er bare dem, der skal lade være med at optage sig dårligt. Ja. Men jeg har til gengæld ikke så god grafik, for jeg ved ikke, hvordan man indstiller. Glimmer. Nej, ikke lige nu, Tobias. Det er Tobias. Det er min fætter. Er der nogen i jeres familie? Holy shit! Hvad er der? Er der nogen i jeres familie, der er handicappet? Nej. Nej. Eller i min svømmehal, ikke? Er der en, der er handicappet. Synd for ham. Han har kun 3 fingre. Ja, hvad? Han har kun 3 fingre. Det vil jeg helst ikke lige snakke om det der. Ad, Ja. det lyder så varmt. Jeg har fået dem begge to i fire. Fuck. Hvad fanden er det her? Ja! Clean up. Nej, det er mit... Det her, det er mit kød. Nej! Tak for intet, Felix. Du hjælper ikke et skid. Jo. Ægger. Ej, jeg er den eneste, der er tilbage også. Ja, jeg speaker der. Wow. Diamanter! Hvor er Ja. din... Jeg ville ønske, man kunne tage dem. Hvor er din FFP-video? Der er det... Det er de der det er videoerne, der hedder PvP. Prøv lige at finde den. Nå, den der hedder... Minecraft PvP. Den hvor... Der er en.
Det er mig, står der Black Ops 2 sniping. What? Hvordan... Når det er en forkerte. Har du haft det i 1 år? Nej! Så er det ikke den. Hvordan... Hvad... Send lige i chatten. Nej, for jeg er lige i gang med at lave parkour. Nej, jeg mener... Markus. Nu... Okay. Mm. Markus, har du nogensinde prøvet, hvor der ligger en chest noget, der er lavet? Hvor Markus? Nå, det har jeg. Så derfor rodede jeg ned, eller derfor prøvede jeg at lede ned i vandet. Den her video bliver lang. Yep. Hvorfor bliver din video lang? Fordi Hvordan staver man til det? Nuka Gaming. Ja. Kan du ikke stave til Nuka Gaming? Jamen, jeg ved ikke om hver gang jeg skriver det, så kommer der nogen, der står for 24 år siden. Eller et eller andet. Der lever du ikke engang selv. Nej, Jo, 24 år. du er ikke 24, Felix. Nej. Så der, du kan ikke, du lever ikke engang der. Jamen, det står så... Det var så... Det gør du heller ikke. Jo, jeg gjorde. Jeg er 48. Når du er... Hvem siger det? Du er 11. Hvordan skriver man til det? Er det N-U-G-A? Ja, Nuka. Og stort N-U-G-A. Nuka Gaming. Og så et stort G, eller hvad? Ja. Og så et stort D. Hvorfor spiller jeg Nej, der er ikke noget ja, og stort DK. Hvordan ser din kanal ud? Sådan, hvad nu det hedder. Sådan et sted. Papir. Ja, sådan papir med Nuka Gaming. Og så en prik under. Mm, Ja, okay, så har jeg fået... det streger faktisk. Du var filmet for 6 timer siden. Ja. Er det den, hvor du var med i? Nej, fordi han var med for et par dage siden. Jeg mener, han var med i mandags. Og hvad hedder den der PvP? Det er bare Minecraft PvP. Mm? Ja. Ja, om lidt. Ja, nu kommer den helt andre end. Du må ikke synge. Det gør han heller ikke. Han søger ikke copyright. Okay. Nej, jeg smed min egen chestplate. Okay, ingen er så fuld iron. Nej, jeg skal lige spise. Jeg har næsten de samme gear. Nej, jeg skal lige spise. Ja. Ja. Jeg skal også snakke på, så kommer jeg bare hjem igen. Ikke spørg mig, hvorfor jeg er så dårligt. Au. Bag dig. Jeg ved det. Haha. Du dør, du. Nej, det gør jeg ikke. Der gjorde jeg. Hackers. Det har de ret i. Det må jeg også sige. Det er hacks. Nå, folk. Hej, vi ses næste gang. Hej.